Hey guys and girls, det er Sirk her, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til endnu et mega fedt afsnit af Axe Vile Revolt. Herinde fra den moddede simmer, også kaldet Tiny Pooping Moddede. Yeah, guys and girls. Det er mega, mega nice at være tilbage. Eller, ikke tilbage, fordi I fik jo lige en dobbelt episode her i weekenden. Plus en livestream samme dag, det var måske lidt meget ark, men I har taget mega godt imod det. Jeg håber også, I synes mega godt om det. Jeg synes i hvert fald, det er fedt at lave en masse ark til jer. I nyder i hvert fald også at se den moddede serie, så... Og må det ikke, jeg har nogle projekter i vente, sådan lige... Men det er ikke noget, jeg vil til at sidde og snakke om lige nu. Men der kommer i hvert fald en masse ark. Jeg har lavet en masse ting på kalenderen, så det... men det er jo ikke, fordi vi er færdige i den moddede serie som sådan, men ja... Jeg er den, der er længst frem, kan man sige. Jeg har powerplayet sådan rimelig meget, må man sige. Men der er masser af afsnit endnu. Der er masser af afsnit endnu. Så I behøver ikke at frygte noget som helst. Så, men jeg har fået lidt gaver. And. Nej, det skal du ikke an. Du skal lige vente lidt an. Så, men jeg har fået nogle gaver. Jeg har fået en gave af Anfiltius. Han er jo min moderator, kan man sige. Eller Anfiltius er min moderator inde på min YouTube, men også på min livestreams og sådan noget. Så, men han sidder herinde også og er lidt ligesom mig, også lidt powerplay-agtig. Så, men han har fået sådan en tech originator, eller kunne i hvert fald lave en med nogle af de ressourcer, sådan noget, jeg kunne give ham. Og så har jeg fået nogle elements af ham. Og det betyder faktisk, fordi at vi skal bruge den til at lave vores næste theme, eller vi skal tæmme noget i dag, som vi skal craft sadlen til herinde i den her tech originator. Det var mange ting på én gang det der. Nå, men vi skal også have kommet på navnene til de her to, der står lige bag mig. Dem tager vi senere, fordi vi har sådan lidt travlt. Men det vi skal... Jeg skal først lige have den starter den her. Prøv lige se. Så starter det her uhyre af en maskine op her. Nå, så ser jeg. Jeg har spillet en masse Talons ind og noget Matrixes og sådan noget. Og I har jo set på min livestream, jeg har både flækket en Manticore og en Megapithecus og en Brute Mother og alt det her. Det har vi jo flækket, kan man sige. Så ja, der er ikke så meget andet for det end, jeg vil sige, craft item. Til en Manticore saddle, fordi jeg skulle faktisk have haft til med en dengang, at jeg hjalp Svig i går, var det, så det her det bliver optaget mandag, så i går søndag, der skulle jeg have haft optaget, at jeg til med den der Manticore der, men så despawnede den, og så hjalp jeg Svig med hans Alpha Giga i stedet for, så ja, så har vi den fået craftet. Og hvad var det ellers? Jo. Så som I nok kan se, så er der blevet flyttet en masse dinos. Og de er væk. De er alle sammen. De er væk. Alle sammen. Der står lidt herovre, men det er ikke så mange tilbage, kan man sige. Så, men de er kommet herop. Så ja. Kom her, Hotwing. Tag alle teleporterne op. Bum. Oh. What? Kom op. Kom så. Beam me up, Scotty. Oh yeah. What? Nå. Ja, ja. Men jeg har lavet sådan to platform her, og de er faktisk mega fede. Bare til dino storage, kan man sige. Altså til hvordan dinoerne de kan stå op på. Det synes jeg er ret fedt. Og jeg tæmmer sådan en alfa langfinger. Jeg ved godt, det var en, jeg tæmmer off-cam. Fuck, den er fed. Altså. Det er sådan en... Den ligner Dannebrog, synes jeg. Jeg synes, den ligner Dannebrog i hvert fald. Altså, vores flag, ikke? Og derfor er jeg overvejet, om den skulle hedde Dan Langfinger eller sådan noget. Men det må vi lige kigge på. Men jeg skulle i hvert fald lige vise jer det her. Jeg synes, det er mega, mega nice, at de hænger bare op i ingenting, han har sagt. Vi prøver lige at beame os ned her igen. Kom så. Get me down, Scotty. Hey, Hotwing. Prøv lige at se, de hænger i absolut ingenting. Nothing.
Det er fedt. Det er fedt. Det er så fedt. Det er lige noget, jeg kan lide. Easy peasy. Nice and easy. Yes, yes, yes. Haha. Tag den, kom keen. Og der er rigtig, rigtig mange af jer, eller der er nogen af jer, der har synes, at det var sådan lidt... Lidt af mig, og sådan at lave en prank med Kim Keen og sådan. Men han har godt af lige en gang med lige at få en bit prank, synes jeg. Så det fik han. Og lad os se efter, om det kommer noget igen. Det tror jeg, der gør. Så, men min plan er i hvert fald, at jeg lige vil flyve ned til Manticoren. Og så ses vi dernede lige om lidt. Guys and girls, så vi ses. Hej. Og vi er tilbage over ved Manticoren, mere eller mindre faktisk. Og jeg tænker lige, jeg skal finde mig et fornuftigt sted at stå. Fordi jeg har aftalt med Anfilges. Anfilges, han vil gerne være tanky. Det er noget med, han har 9 millioner liv eller sådan noget. Så han vil gerne være tank. Mens jeg så bare skal stå og plaftar til den, eller pil, om I vil. Det er ret nice, faktisk. Tusind tak for det, Ann. Det er mega, mega penge, Jonna. Så jeg har lavet en aftale med ham om, at jeg bare skal skrive nu i chatten. Så det gør jeg nu. Og jeg, som I kan se, så er jeg lige siddet og skrevet med Comkine også. Så det gør jeg bare. Og så lad os så se her. Om jeg kan få nogle pile ind på den der fucking Manticoren her. Shit, jeg er tæt på. Ej, nej, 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 jeg er tæt på. Gå nu ned, altså. Det var da ekstremt, altså. Hold da op. Oh, fuck, for nice. Nej, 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 nej. Ah, den. Åh, hvor fedt. Ej, hvor fedt, mand. Nå. Og den har jo lige lidt, torpor, den lige skal have fikset her. Ej, hvor fedt. Oh. Let's try this shit. Fuck, den er fed. Okay, den skader ikke op mig. Det skal vi fikse i hvert fald. Det må du nok sige. Den skader 40k, Hans. Slap nu af. slap af, man. Nå. den er fed. Den er fed, man. Slap af et bedst. Har vi ikke gammer på? Vi har gammer på. Vi har gammer på. Ej, den er fed. Prøv lige se de der farver. Ej. Det går, at jeg ikke kunne klare dig som boss, men nu har jeg da fame ramme som Tame Dino, mand. Ej, hvor fedt, altså. Uff. Ej, hvor fedt. Ej, hvor fedt. Nå, lad os komme hjem i basen og lege med nogle max level potions. Det skal nok blive fedt, det her, og så skal vi bare ud og flik. fedt. Så, vi ses lige om lidt. Hey guys and girls, og så er vi tilbage i basen. Og jeg er bare mega hyped over den her. Fuck, den er best. Den er ikke så best i movement speed, og... Oh. Men den er bare best. Ej, man. Den skal bare levels op, i hvert fald. Det har jeg lige her.
den sidste, jeg har tilbage indtil nu. Og så skal jeg lave nogle flere. Derefter. Så, men lad os få givet ham nogle levels. Eller hende, eller... Og allerede nu, så kan I altså godt begynde at tænke på, hvad skal den her, hvad skal den hedde? Det er umiddelbart en af de bosser, jeg allermest hyped over. Den, og så i sin Dodo Wyvern. Åh, jeg vil så gerne have den. Nej, jeg vil gerne have den. Og det mener om, jeg vil lige ind og kigge. Hvad koster sådan en Dodo Wyvern så på et eller andet tidspunkt? Mantico, Dodo Rex, Dragon, Dodo Wyvern. Åh, den er dyr. Koster 1000 sulfur også. Nå. Okay. Lad os lige starte med. Og det larmer det her. Det ved I jo. Det larmer. Jeg bruger min makro. Så det nu. Jeg siger det bare lige. Lige skrue lidt ned for lyden. Bare lige i 2 sekunder. Og så må jeg gerne skrue op igen. Yes. Så fik den 224 levels. Lige der. Og så må jeg give den... Hvad må jeg give den? Nu vil jeg gerne give den 10 klik mere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ups. Nå. Fedt. 424. Så skal den have lidt mere i health. Der får den også lige makroen, så der må I godt lige holde i forhøjen også. Yes. Og så får den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Og så skal den have noget movement speed. Og tænker jeg, vi skal op omkring 180. Stamina. Der skal også bare fyres los. Der skal bare fyres los her i. Og lad os bare få fyret den op på et eller andet vildt. Lad os lige prøve at se. Hvordan er du nu? Okay, du er ikke så satans hurtig stadigvæk. Hvorfor er battle musik? Fucking. Nej, det var den. Skal jeg 22k? Ikke det bedste, men det er okay. Det er okay. Altså for en level 120 manticore, så er det jo fint nok, altså. Flækker alligevel det hele, altså. Nu af, mand. Lad os lige prøve den her torpeangreb her. 13.000. Fedt. Fedt, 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 fedt. Nå, lad os lige se. Men du må i hvert fald godt lige få... Noget mere movement speed. Jeg tænker... Jeg går for, at man tænker 280. Ja, det er da udmærket, er det ikke det? Det er ikke udmærket movement speed. Jesus Christ, den larmer, mand. Det er jo helt vildt. Hvor fedt, altså. Ej, nej, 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 nej. Rock elemental. Go away. Slap nu af, altså. Nå, vi fyrer lige de sidste point, fyrer vi sgu i stamina, tænker jeg. Så. Den... Så 869 er den ind lige nu, og den kan altså godt få nogle flere levels, faktisk. Slap nu af. Slap nu af, mand. Jeg tror vist lige, vi har fundet vores nye favorit-dino.
Ah, dog ikke. Jeg elsker stadigvæk mine gigaer, men fuck, den er vild, altså. Det er jo helt vanvittigt, altså. Lad os lige flække noget her. Halløj! Hej! Hvad spiser du? Du må da spise et eller andet. Altså, hvad spiser den? Hvad fanden, det er sgu da alien. Hej, El! Hey, Shirk. Du distraherede mig. Jeg var i gang med at lede efter den der Alpha Tyrannodon. Så kommer der sådan en kæmpe baseblivende. Det er ked af, mand. Men jeg er da glad for, at det er dig, der sidder ovenpå den. Ellers så er det der gjort afs. Det må du nok sige. Ja, det er helt vildt. Jeg har lige fået den. Så det er ikke så ringe. Nej. Så kan den lille alfa til vandet, når den godt pakke sammen, kan jeg godt se på det hele. Det er jo det. Har du ellers... Jeg er ude og lede efter noget alfa noget. Jeg har lige lavet mig sådan en super trank gun. Ja. Har du set noget spændende? Udover den, du sidder på? Uha. Jamen, vi kan da godt... hvis du har tid, så kan vi da godt tage på en jagt sammen, hvis det er. Jeg har ikke sådan umiddelbart falden over noget, men altså, det kunne vi da godt, hvis det var. Jamen, vi kan da godt lige tage et smule rundt. Lad os gøre det. Ja, skal vi det? Jeg sidder faktisk lige ved recorder lige nu, så det passer mig fint. Jamen, det gør jeg også. Så passer det. Her kan vi lige hoppe på, hvad skal vi hoppe på? Skype eller hvad? Ja, det tænker jeg, vi gør. Ja, fint. Super. Ej, den er så vild, den der. Det er helt vildt. Det er sådan en ond løve, der bare kommer og løbe, mand. Hold da op. Jamen, det er jo bossen fra Scorch Døst, det er jo. Hold da op, mand. Det er den første Manticore, jeg ser. Ja, jamen, vi andre har jo tabt til dem, når vi har været inde og kæmpe mod dem. Ind på serveren. Så det er jo fedt endelig, at jeg kan få en at ride på til gengæld. Det må man sige. Det er et flot bjerg, det her. Hold da op. Ja, det er virkelig, virkelig et fedt map. Altså... Det kører altså også ret godt i forhold til for eksempel The Island, vil jeg sige. Ja, det må man sige. Lad os se her. Er der noget? Jeg tager lige lidt jern her til... Jamen, det gør du bare. Så skal have noget kæbel. Det var en god idé. Jeg tror lige, jeg gør det samme. Ja. Ej, den ser altså vild ud, mand. Hold da op. Det er et bedst. Og det der dong, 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 dong. Og så er der bare røde øjne og kæmpe vinger, mand. Ja, men jeg kunne godt forstå, at du lige fik et chok. Jeg så også bare lige, der var en Tyrannodon med noget grønt skrift over, og jeg tænkte, hvad fanden? Hvad laver den? Jeg var bare sådan, jeg var helt koncentreret i at finde den der Alpha Tyrannodon, der lige pludselig zoom. Så jeg bare, what? Hvad er det? Og kom også en kæmpe ting ind overhovedet på mig. Ja. Jamen, har du været ude og kigge i ørkenen? Har du kigget der? Nej, jeg besluttede mig bare for at flyve lidt, fordi jeg har ikke udforsket så meget af mappet. Jeg har været i ørken før, men jeg har ikke været derover lige nu. Nej, der plejer altid at være mange alfærd, kan man sige. Det er fedt at være på tur med dig, Sirk. Der, så kan jeg bare flyve og være kæmpe amatør. Jeg skal nok redde din røv. Ja, lige præcis. Jeg tager lige noget stamina herovre, det tror jeg, min fugl har brug for efterhånden. Ja, det er helt fint. Der er en alfa saber. Den kunne da være ret interessant. Ja, det må man nok sige. Skal vi lige se, hvor bliver du af henne? Jeg skal kigge efter noget mega stort og badass. Level 200, det er faktisk ikke så ringe. Det er okay. Hvor er du henne? Jeg går ned ved starten af den der women's ting der. Nå, du er nede og gå nu simpelthen. Hold da. Jeg kan se dig. Det er... Jamen, jeg er nok blind, åbenbart. Og du flyver jo siden af mig. Ja, men det er jo det, jeg siger, jeg er blind. Jeg tror lige, jeg ser noget gammel på her. Den er meget bedre. Den kommer, og den jagter mig nu. Lad mig lige prøve at se den. Bitte missekat der. Det er, jeg burde kunne tage den med en enkelt skud, ikke? Jo, kan du sagtens. Den giver en halv million tårer på.
Hvis jeg tanker, så kan du bare skyde løs, kan du? Lad os se, du er bare her. Så? Aldrig har spillet været nemmere. Wow. Okay. Sådan der. På med den der. Yes. Og der er bare en med noget metal her. Hvad ved du, hvad de spiser, Kibble? Har nu en idé? Uha, de spiser... Jeg kan ikke huske det faktisk. Nej, det kan jeg lige finde ud af. Giv mig 2 sekunder. Trykker jeg lige ind her. Dem der. Så laver jeg lige nogle af dem. Bare går op med en masse jern her. Eller metal hedder det. Ja, præcis. Sådan der. Og så ved jeg ikke, om du har... Du har nok ikke sådan nogen her. Men dem kan du lige få. Som sådan en lille gave her. Lad mig se, hvor er du? Jeg er bag dig. Du er der. Hvad, har du smidt noget nu? Nej, det gør jeg nu. Der. Oh. Teleport pad. Nice, dem har jeg ikke, nej. Det skal jeg 100p lege med, det der. Jamen, ej, det... Oh, sådan tæppet. Nej. Ja, lige præcis. Det fede ved Super Trank Dansen, det er jo, at den drainer alt fooden på den. Oh, ja. Yeah. Nice. Jamen, jeg er fan. Jeg er fan. Det er opstået. Okay, jamen, så kan jeg lige... Så i princippet, hvis jeg satte en teleport pad op hjemme med mig, så kunne jeg teleportere den her hjem. Ja, lige præcis. Men vi burde faktisk kunne gøre sådan her. Så vi er sikre på, at vi kan få den med hjem. Oh, nice. Så hvis du prøver at flytte din... hvad det hedder... Hvad den hedder? Pteranodon der. Så skriver jeg... Hvad hedder den? Den hedder vel... Se. Platform 1. Oh. Lad os prøve at se. Den ser bedst ud, den der. Så. Lad os se. Så står den faktisk hjemme. Så står den hjemme i min base. Så er den i sikkerhed. Nice. Ej, hvor fedt. Ej, altså selve gaming er det jo, de skal bare hedde det samme. Så hvis du har en altid hjemme i basen, der hedder DME, eller hvad du har lyst til at kalde den, eller DME er sej 1, eller sådan noget. Og så den anden, så kalder du den bare, det er det samme. Så kan du altid bare smide den ned, og så... Det hedder med mig vildt. Det er mega fedt. Ej, det må prøves, det må prøves hjemme i basen, så. Lige præcis. Men så er det vel, lad os se en gang. Så skal jeg jo næsten hjem til min base og sætte sådan en på. Jamen, ellers så, du kan, prøv at se her, hvis du prøver at følge med mig her. Jeg skal prøve. Ej, den er altså også flot, den vulkan der, hold da op. Jamen, det er helt vildt, altså. Og du kan jo, du kan jo stjæle af her også, ligesom du kan i Scorched Earth. Oh. Nice. Ja. Yeah. Og igen, en af spawner jo helt op til level... er det sådan en... nej, det er en amin. Ej, hvor kedeligt. Hvem er det? Det er en amin med poison movement. Ha' lige håbe. Så er der mere movement speed til mig. Lad os se, hvor blev du af? Jeg kan se dig. Jeg er ned til din venstre. Okay. Ja, yeah. Yes. Fedt. Lige præcis, wow. Og der er en teleport pad der, nice. Ja, men der er noget andet her også, som du nok kender. Det må jeg se en gang. Der er en Stargate. Ja, det er lidt nemmere. Ja. Der har jeg den med. Ja, den har jeg med. Men den her, den ryger lige hjem til mig, kan man sådan... Hvis du prøver at følge med. Så ender du faktisk hjemme med mig nu. Sådan der. Nice. Der står nogle... nogle vilde ting. Hold da op. Der står lidt småting. Der men, står min lille bitte alfa. Den er rigtig flot sammen med alle dine dinoer her, kan jeg godt se. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så... Ja. Den er... Jeg håber ikke, den lider af mindreværdskomplekser her. Hold da op. Nej, det håber jeg heller ikke, den gør. Men vi kan prøve lige at gøre sådan her. Så sætter jeg lige en teleporterpad her. Og så hvis vi så kalder den bare DME, for eksempel. Ja. Ja. Og så flytter vi lige din tier herhen på. Så kan du nemlig tage
så kan du tage Stargaten hjem. Og så kalder du bare din teleporterpad derhjemme, så kalder du bare den DME med lille. Det skal jeg lige, din Stargate, hvor var det den vej hen? Står lige her, jeg kan lige ringe op for dig her. Jeg har også en lille fjernbetjening. Nice! Og så skal jeg bare placere teleportpadden her, lad os prøve at se. Skal lige finde den, der var de. Og hvis jeg sætter den, lad mig se her. Her er nok meget fint. Der, så siger du, at jeg skal give den navnet DME. Ja, med lille. Fine. DME. Sådan der. Prøv lige at gå. Sådan der. Må vi se, om den kommer hen. Ja, men prøv at se. Kør lige sådan her. Skal bare se. Kommer nu. Det er fordi, den skulle gå for din vej, eller hvad? Den er slaten med fin, den der. Ja, ikke? Ja, den pryder meget mere min base herovre med små dinoer. Kom så, Alfa. Spis den der kombi der. Spis den. Det var godt. Hold om. Godt, ja. Sådan, ja. God mish. God mish. Ej. Jamen det er helt fantastisk, siger jeg. Jeg takker mange gange for teleport og godt selskab og alfa og det hele. Jamen det var da så lidt, mand. Det var super hyggeligt. Det var det. Så ja. Jamen, så jeg prøver at få lavet en sadel til den her krabat her. Den er nok lidt smådyr, men hvis du mangler med træner, så er du i hvert fald velkommen i min base til lige til at tage nogle ting i hvert fald. Så, yes, okay. Det kan være, at jeg ender med at gøre det. Det finder jeg ud af. Det gør du bare, mand. Yes. Jamen, så, hvad? Vi ses! Det gør jo, mand. Hej. Hej. Nå, og vi kom hjem fra DME, og det hele, det var super, super nice. Fedt lige at hjælpe, Alien. Det var jeg glad for, at han lige kunne bruge min hjælp. At finde et par dinos, der passer til ham. Jeg skal lige flægt noget af det her. Tribesmen, og hvad fanden ved jeg, altså. Dø nu med jer. Er du stadigvæk i live? Altså. Nå, tænk jer langt. Dø nu med dig. Sådan. Nå. Men i hvert fald, vores Manticore her, den er OP as F-U-C-K. Helt vildt. Og jeg er helt, helt vild med den. Men lad os lige prøve at flyve hjem til vores base, hvor vi skal have navngivet vores Wiven, vi tæmte i sidste afsnit. Og det samme gælder vores lille Dodo Rexy, vi fik breedet os frem til. Så det er jo mega, mega nice. Så jeg tænker bare, vi ses hjemme i basen lige om lidt. Hey. Og så er jeg tilbage igen, og jeg har lige fået kigget på alle jeres mega fede navneforslag. Der er så mange, der har kommet med kommentarer på de her dinos. Jeg synes, det er så fedt, og det skal jeg så også huske til Manticore. Vi skal have så mange fede navne til den. Så husk at smadre den like-knap, og endelig komme med nogle kommentarer. Jeg elsker det, og jeg synes, det er simpelthen så fedt at sidde og læse jeres kommentarer. Men det er nok snikstark, kan man sige. Nu skal vi lige have givet nogle navn til den her. Udover at du skal hedde SC, så skal du hedde... Bip. Og der var flere af jer, der bød ind med det. Men jeg tænker, at det er simpelthen et fedt navn, og den skal hedde det på engelsk, synes jeg. Der var mange af jer, der kom med den grønne død, men det hedder så The Green Death. Yeah, mans. Tusind tak for det navn, og det gælder alle sammen. Jeg synes, det var mega, mega fedt. Og så kom Elpal86, du kom med et mega fedt navn til den her. Jeg kunne simpelthen ikke lade være med at tænke. Dengang jeg så, du skrev det, så tænkte jeg, ved du hvad? Selvfølgelig skal den hedde det. MS. MS. Tøjdyr. Åh, ja. Det bliver Emma. Emma, hun bliver så glad. Emma, hun synes, jeg tæmmer for mange dyr. Det kan man så rart i, måske.
så kan hun ikke have ret. Det ved jeg ikke. Det behøver ikke skrive ind i kommentarerne, om jeg gør eller ej. Men i hvert fald, den her Manticore her. Den er vild. Den er vild. Altså, vi skal lige stå sådan her. Yeah. Yeah. Hvad skal den hedde? Guys and girls, tusind tak, fordi I så med den her gang. Det synes jeg, det var mega, mega fedt. Og sådan en mega, mega fed episode. Sammen med Alien, delvis. Og lidt sammen med Anfilges, som har givet mig en rigtig, rigtig god hjælp i forbindelse med den her. Det var mega fedt. Så, men husk at smadre den like-knap, da jeg sætter stor, stor pris på det. Og jeg håber, I får en mega, mega fed dag. Og så håber jeg, vi ses allerede i næste episode af ARK. Hej.